Den jeg kan se. Nu bliver du stille. Laboratoriet? Er det der mugne kælderrum, hvor du sidder og nørder, som du kalder et laboratorium? Det er overhovedet ikke muggent, og jeg sidder aldeles ikke og nørder. Jeg har lige fundet ud af det mest sindssyge. I må love mig ikke at sige til nogen. Sig hvad? Ikke lyd. I må overhovedet ingenting sige. Ej, kom on, vi er trods alt venner. Hvis I vidste, hvad jeg har her i rygsækken. Hvis I vidste. Du gør os jo helt vildt nysgerrig. Hvad er det, du har i rygsækken? Jeg har noget, der kan gøre dæmonernes spor til virkelighed. Hvad? Jeg opdager noget og eksperimenterer. Hvad er det, du siger? Det er sandt. Det virker. Du tager gas på os, ikke? Okay, jeg indrømmer. Vi har drillet dig lidt. Okay, måske meget, fordi du er nørd. Men nu er du altså for langt ud. Jeg har prøvet det på min rotte, og det virker. Har du sat din rotte til Asien, eller hvad er det, du fortæller os?
bare fra mit værelse ned i kælderen, men forstår jeg det ikke? Det virker! Så du har altså via computerspillet dæmonernes port sendt dit rotte fra dit eget værelse og ned til dit laboratorium i kælderen? Ja, det er jo det, jeg sidder og siger. Jamen, det er jo helt klart og forståeligt. Synes du ikke, Lene? I rappelokale. Begge to. Det var jo det, vi så snakkede om, før Einstein kom, ikke? Tænk, hvis vi kunne tage rigtigt til Asien, og ikke bare computerspillet. Men det var det, vi snakkede om, ikke? Og det er det, vi kan. Vil I med? Men skal du ikke forklare, hvordan det virker? Jo, altså, der er en scanner, der scanner dit DNA og skriver det ud på digital form, sammen med den kemiske sammensætning. Vi er jo mest lavet af vand, så resten er bare et spørgsmål om hygroskopi, der omsætter lemmets masse til en form, der trækkes ud af luftfugtigheden på modtageradressen, som tastes ind på en GPS. Så nu er vi klar. Klar? Klar til hvad? Hvor kommer vi hen? Det ved jeg ikke. Hvor vi ikke er. Hvad med Bangkok? Hvad kender vi som så? Gerne Bangkok, Thailand, det finder vi lige på Google Earth. 33 grader, 44 minutter, 32 sekunder, nordlig bredde. 19 grader, 9 minutter, 18 sekunder, og så skal vi bare sige enter. Hvad har du gjort, din store idiot? Bangkok, se hvad jeg sagde, det virker. Hvor er fantastisk. Jeg er i Bangkok. Hvor er vildt. Bangkok, Oriental City, the city don't know what the city is getting. Crane to the crane of the chess world in a show with everything but Joe Brenner. Time flies, doesn't seem a minute since the tyranny and fire hit the chessboard today. All change, don't you know that when you play this still, there's no ordinary window. It's Iceland, or the Philippines, or Hastings, or this place. One night in Bangkok and the world's your oyster. The bars and temples, but the girls ain't free. You'll find God in every golden question. And if you're lucky, then the gods are cheap. I can feel an angel starting up to me. One chance, let me like another with your heads down over your pieces, brother. What do you mean? You see one crowded, polluted, stinking town. Get tired, you're talking to a tourist who's every move some of the purest. I get my kicks above the waistline, sunshine. One night in Bangkok makes the heart man humble. The miles between despair and ecstasy. One night in Bangkok make the dark eyes tumble. Be too careful with your company. I can feel the devil walking next to me. Science gonna be the witness to the ultimate test of cerebral fitness. This clips me more than would a muddy old river or reclining Buddha. But thank God I'm only watching the game, controlling it. I don't see you guys rating the kind of man I'm contemplating. I'd let you watch, I would invite you, but the queens we use would not excite you. So you better go back to your bars, your temples, your massage parlors. One night in Bangkok and the world's your oyster. The bars are temples, but the girls ain't free. You'll find God in every golden cloister. A little fresh, a little history. I can feel the angels starting up to me. One night in Bangkok makes the heart man humble. The miles between despair and ecstasy. One night in Bangkok.
nyt YouTube? Der er registreret en ekstraordinær aktivitet i sektor 8. Vores udstyr har svært ved at analysere det, men det ser ud til, at overførselen af DNA-materiale indgår i aktiviteten. Særdeles interessant. Vi indfører skærpet overvågning. Rapporter til mig hver 3. time. Ja, vel, chef. Men du er genial. Jeg var så bange til at starte med, men jeg må give ret. Einstein, du er genial. Tak skal I have. Hvor skal I til hen næste gang? Hvad med Korea? Så kan vi besøge Wang. Jeg kender ikke så meget til Korea, kun når der har været krig. Er der virkelig noget, du ikke ved? Ja, det er den sang med Kim Larsen. Vi har sunget til skole. Ja.